I 5. Mosebog, kapitel 18, vers 18, der står der: Jeg vil af deres egen midte lade en profet som dig fremstå for dem, og jeg vil lægge mine ord i hans mund. Han skal forkynde dem alt det, jeg befaler ham. Det er Moses, der får de ord fra Gud, og som han taler til folket. Moses siger, at der vil komme en person, en messias, en udvalgt, som skal forkynde for folket Guds ord. Ligesom Moses havde lyttet til Gud, hørt fra Gud, sådan skal den her nye profet, som skal være en profet, lidt på samme måde som Moses, men alligevel mere end Moses, han skal også forkynde Guds ord. Se, Gud har planer om at frelse sit folk. Ikke bare Israel, men hele folket, alle mennesker, helt for alle Adams efterkommere ønsker at tilbyde frelse. Og en af måderne, han gør det, er at være sande profeter, som forkynder hans klare ord, så mennesker kan se, at de har brug for Gud. Så de kan se, at de er syndere, som er faldne, som har behov for den frelse, han har tilbydet. Se, Jesus var den her profet, som kom og afsluttede, så at sige, det, som Moses havde påbegyndt. Jesus er Guds største profet.